the real heroes. Thank you.
Tack så mycket, tack så mycket. Warriors! Warriors! This is not my Warriors. Only Kev. Yeah. Sina, the Warriors. Om ni spelar den går ni ju här. Dio ska bli och fortaka! Kom en lugn låt. Den här låten handlar om att vara ung och dum. Young and foolish. I'm gonna go
mycket. Så det här är våran låt. Tack så hemskt mycket. Vi ska köra vår sista låt. Det här är en låt som heter Walking Away. Thank you.
Tack så mycket. Tänk så fan att komma hit. Okej, då vi tar en till fall. Okej. En sista låt till Engan Alf. Det var fordi, at jeg må også have konsekvensen. Det er ikke altid, at jeg kan huske alle teksterne. Hvad kan jeg gøre, tænkte jeg? Jeg får publikum til at synge med. Jeg laver en lille sangbog, og folk de kan stå, og så... Ah, og det er sådan, den går. Ah, og med det her, og her omkredet. Burde det ikke have stået med gult, når nu I elsker den gule farve? Ole, du har ret. Du har ret, og vi ventede på svaret. Eller undskyld på spørgsmålet. Og vi havde ikke råd til at trykke det med gul farve på suppepapir, fordi gul på hvid, som et A4-arkermal er, det fungerer sgu ikke. Nummer 1 ser det skidt. Det er teknisk, altså. Så Claus, han er jo uddannet oprindeligt grafisk trykker. Ja, det er rigtigt. Han ved noget om de der ting. Det ved jeg. Rock and roll, det er bare noget, vi bare laver, men tryk, det ved jeg. Vi er jo mest et show, som går ud på, at man skal have det sjovt. Præcis. Men jeg snakkede lige med en pige, som så det. Ja. Som havde stået og tudet undervejs, fordi hun synes, det var så smukt. Ja, det er godt sted. Det er godt sted. Så har du ikke forstået noget som helst? Nej, det har du faktisk ikke, siger jeg også til. Jeg mødte hende også, hvor jeg så sagde, ved du hvad, du kan få en tudekiks. Fik du en telefonnummer? Ja. Jeg har hørt rygter om, at de gule sinker, det udsprang af et bryllup.
Kan I fortælle den historie? Jeg har hørt de rygterne, vi har rygt rygterne, og ja, det er rigtigt nok. Vi er et bryllupsband. Suppestar is. Den er god nok. Vi er et bryllupsband. Ja, det er faktisk. Var det kronen? Et anderledes bryllupsband, kan man sige, ikke? Var det kronprinsen, der skulle gifte sig? Næsten. Det var næsten. Det var dronningen og prinsen af Vesterbro. Ah. Det var Deja Johan, kan man godt sige. Det var faktisk... Johan Olsen. Yes. Magtens går i dår. Vesterbro! Jeg var trænskid! Jeg startede med at gå til den forkerte fest. Jeg var tre kvarter til en forkert fest. Er det rigtigt? Ja, til kombinationsfest. Var der brudebar? Nå. Undrer du dig ikke over, at brudebar var væk? Eller hvordan? Jo, jeg tænker, okay, det er de der rockhoveder, de kommer altid for sent og sådan noget. Så jeg gik og tyllede deres velkomstdrink, jeg tænker, jeg kender ikke et overhovedet, mand. Og det er typisk. Og de har tænkt om ham, og det må være hende der Lottes crazy nye kæreste, jeg kan bare snakke sammen. I skulle beskrive godt og egnet med tre ord. Rock and roll. Er det det? Tak til de gode tænker. Thank you.